Hej, jeg hedder Hella Juf, og denne her lille lækkerbisken af en film. Årets komedie, hvis du spørger mig. All Inclusive. Den er jo aktuel på DVD. Og det fejrer vi simpelthen med, at vi kårer årets mor. Det er jo snart mors dag. Så hvis det er, at du sidder og tænker, min mor, hun er ikke så tosset, eller hun er tosset, men så kan man jo aflede hende med, at man kommer og fortæller hende, at man er nomineret som årets mor. Det plejer at virke meget beroligende på en mor. Hvis du gør det, og din mor så vinder og bliver årets mor her på mors dag, så vinder hun, og nu kommer det, lyt godt efter, fordi det her er altså en ret god grund, så vinder hun et luksusophold på Comwell-hotellerne, et af dem, for to personer. Det kan være dig og hende, det kan være din søster og din mor, og så kan du passe din søsters børn i den weekend. Det kan også være din far og din mor, som trænger til at være sammen uden tøj. Hun kan også vinde en middag for to. En lækker, lækker, lækker middag for to. Salatbar og det der is, der kommer ned i sådan en skål med de der, som også er blå. Hvad hedder de? M&M's. Mmm, og lækker whiskysauce. På Jensens Bøfhus, to personer igen. Men det bedste af det hele, det er, at i præmien som årets mor, der indgår der også den her film, ja. All Inclusive. En skøn, skøn film, som handler om mødre. Eller en mor i hvert fald. Nej, også flere mødre. Det er en film, som handler om mødre. Så nominer din mor. Hun bliver glad. Og når du har en glad mor, så har du en glad mor.